Vi er glade. Cut. Hej og velkommen til et nyt afsnit af Fredagsbaren. I dag er vi taget på Condessa, som ligger i Indre By, og med os har vi Sebastian, som arbejder til daglig. Velkommen til. Jamen jo, tak. Prøv at fortælle os lidt om, hvad Condessa er for en størrelse. Jamen, Condessa er en afslappet og hyggelig restaurant og dansebar, som har fokus på tequila cocktails. Ja. Og jeg synes faktisk, i den anledning, at vi lige skal have en lille smager på en 100% agave tequila. Ja, det skal vi vel. Som man gør hernede. Skål. Velkommen til. Stor smager. Jamen tak. Tak for det. I dag skal vi lave tequila cocktails. Derfor er vi på en tequila bar. Og den første cocktail er en Tommy's Margarita, ja. Som jeg personligt synes er fuldstændig lækker. Som er en Godt valg. Jo tak. Tak. Som jo er en simplere version af en klassisk margarita. En bedre version, vil nogen mene også. Ja, personligt. Mere til den her. Det er egentlig bare tequila og agavesirup. Og så en ordentlig skvæt lime. Lige præcis. Og en god portion is, som er dejligt afkølet. Ja. Kunne ikke være mere enig. Masser is i shakeren. Der. Har du glas til mig? Jeg har da lidt med is i også, for ikke så løg. Fedt, mand. Vær snak. Tak for det. Oh, yes. Og så er bare en skive lime med toppen. Lige præcis. Så er det serveret. Så er det smager vitte. Skal vi lige smage på den en gang? Ja. Ja. Lækkert. Lækker frisk. Simpelt. Ja. Forfærdeligt. Det var Tommy's Margarita, en af rigtig mange forskellige tequila-klassikere, der findes derude. Og I laver jo flere af dem hernede, givet I selvfølgelig en tequila-bar. Ja, og vi har et par stykker, som alle sammen er selvfølgelig lavet med 100% agave tequila. Ja. Og en af dem, vi har også, er en El Diablo. Ja. Og El Diabloen er faktisk rigtig lækker, i forhold til, at du også kan lave det hjemme selv, for den står egentlig kun af tre ingredienser, som er tequila, lime juice og ginger beer. Nå, cool. Og start her. Der er ikke rigtig nogen, der ved, hvem der har opfundet cocktailen, men det menes at være et sted omkring 1940'erne, hvor den er blevet første gang blevet set. Der er en, der tænkte, det er det. Præcis, ja. Og så er den meget god for danskerne, fordi at danskere er ret glade for ginger beer. Ja. Må se i forhold til, hvor populær Dark & Stormy nu for eksempel er. Ja, selvfølgelig. Samtidig med, at du så blander den med en solbærlikør. Ah. Så du maskerer nærmest. Men maskerer lidt smagen. Ja. Så afslutter min gang creme de cassis. Så du får en lille smule Instagram-vældig effekt også. Ja. Whoops. Så bloggerne derude vil så danser den dernede, ikke? Fedt, fedt, fedt. Cool, skal vi lige have. Med på toppen. En lille skive lime. Fedt. Og så er vi faktisk klar til at servere. Cool. Skal vi smage på den? Det er jeg lort for, vi skal. Tequila Ribena, frisk. Væsken. Voksen saftevand. Lige præcis. Det er dejligt. Fedt. El Diablo.